ไปเล่นกันดิมาจะถ่ายอ่ะ Mads, kan vi ikke lege? Jeg vil gerne kigge. Men mit tog. Ja, Mads. Rød gør det der igen. Du skal øve dig. Mads. Mads, du skal øve dig i den der slå. Kom nu, Mads. Mads er ikke god. Mads er ikke god. Kom med dem. Mads, kom nu. Jeg vil ikke være med. Du siger ikke være med. Jeg vil ikke med. Kom nu, jeg tager video af dig. Okay, jeg er med. Tager video, og du gør det der. Gå nu. Nej, det kan jeg ikke. Kokke. Long mig det.ถ่ายใกล้ๆดิครับ Her. Godt. Prøv at gøre det igen. Okay. Hvor mange gange skal jeg lave? 10 gange, men du har 9 gange tilbage. Det var godt det der. 2 gange. Du har mange 8 gange tilbage. Du er godt. Wow. 7 gange. Du kan ikke gøre det så højt. Quack. Prøv at gøre det der igen. Synes jeg da ikke. Han skal da ikke ramme mig. Det er ved der. Hvad så laver det? Du har mange 2 gange tilbage, baby. Sådan der, du har mange 1 gang. Færdig.